Hej, og velkommen til Christinas Energy. Det her, det omhandler det her maleri, som jeg har malet på i nogle måneder efterhånden. Og jeg har sådan haft fornemmelsen flere gange, at jamen det er færdigt lige om lidt, det er fuldendt lige om lidt. Og så har jeg ligesom trukket mig væk fra det og bare gået og kigget på det sådan i dagligdagen. Og så er der dukket noget nyt op. Så derfor har det taget sådan lidt længere tid. Men jeg tror også, det har taget lidt længere tid, fordi Atlantis energier i det hele taget sådan banker på mit system og viser nogle forskellige syn. Og det er meget spændende af den her Atlantis. Jeg har lavet flere opslag omkring det. Men her vil jeg dele det her billede, det her maleri, og så vil jeg læse den besked, de ord, der kom, da jeg ligesom tunede ind i billedet, da det var færdigt. Det har titlen Fontæne af modig skaberkraft. Du kender det sikkert, når du er meget optaget af noget. Så opdager du ikke det, der sker et andet sted. Et andet sted end det, du er optaget af. Det kan være uhensigtsmæssigt, men det kan også have sine fordele. Så man lader noget få ro til at gro. Som en mark, der ligger brak i årevis. Den kommer sig. Den finder en ny balance med det, som den består af. Bare fordi man ikke har opmærksomheden på et punkt, på et sted, på et område, betyder det jo ikke, at det ikke eksisterer. Det ånder, det lever. En ny balance opstår, fordi sammensætningen af energier ændrer sig, finder balancerne med hinanden. Man kan også lidt sige, at man genfinder sig selv, eller det område genfinder sig selv. Den del af dig genfinder sig selv. Ikke som den var, men på en ny måde. Ligesom på den her mark, så er der nogle næringsstoffer, som går igen til næste cyklus, til næste sæson. Og andre næringsstoffer har skiftet karakter. Nogle af de næringsstoffer, og hvad der ellers indgår i den her mark, bringer den virkning, som de plejer, som de altid har gjort. Og andre næringsstoffer og dele bringer noget helt andet. Noget nyt, der er opstået, som nu indgår i en sammenhæng med det, som altid har været. Det her, det er nogle af de ord, der kommer til det her maleri. Maleriet er et udspring af et stykke af Atlantis energi. En energi, som har været holdt i ro, uforstyrret, så den kunne udvikle sig til nye tider. Altid bevogtet af bevidstheder. Nogle af dem fra Atlantis-tiden, og andre nyere Atlantis-bevidstheder. Det mærkes til, at der er sket en uddeling fra Atlantis præster og præstinder. En uddeling af alkymiske essenser. Alkymiske essenser. Ligesom et gartneri, hvor små frø har spiret
og nu gives de små planter videre. De deles ud. Det her maleri er til dig, der kan mærke, at det her, det er noget, der arbejder, eller trigger noget, eller sætter noget i gang i dig, når du lytter til det her. Dragenergierne er også med ind over her. I et af de faser, hvor jeg ligesom holdt pause med at male på det, og bare gik og observerede det, kunne jeg lige pludselig se flere steder, hvor der ligesom var drageøjne i maleriet. Og du kan se det som du har lyst til at se det. For dig er det måske ikke drageøjne, men det er det for mig. De her drageenergier, de er med ind over som vogtere. De vogter i stilhed, men med meget vågne øjne. Observerende. Spottende. Det er dragebevidstheder, som længe har vidst, hvem der vil komme og modtage her fra Atlantis-energierne. De har hørt skridtene for længe siden, og de har fulgt og observeret disse skridt. De lytter og er klar, når de rette ankommer for at modtage, for at bære videre, for at bære Atlantis-energierne videre. En fornyet energi, som er skabt af alt det gamle, opdateret, harmoniseret, klar til tiden nu. Når der åbnes en indgang, en adgang til noget, som har eksisteret længe, men blot ikke har været set, så fremstår det nu tydeligt for dem, som ser det. Det var ordene, der fulgte med til det her maleri. Tak fordi du lyttede med.